Det var sgu god musikvideo, så sidder du kører på vægten. En ordentlig omgang remix af Flatburger og Rammstein, der var mixet godt og hurtigt sammen. Og jeg vil sige en ting, det er et godt mix. En første gang mix at være. Men nu tror jeg faktisk, at vi skal have noget, som vi... Jeg tror nok alle sammen, de er... Ja. Musikvideoen skal skifte navn for hun, der er helt færdig som popsanger. Var du på en Rasmus Sebak nu? Ej, for helvede, det skulle få sjovt det. Det var sgu grineren. Men der var altså god den der musikfilm. Du er så fed, at du selv op på væggen. Så kom du se dit telefonnummer. Okay, nu får jeg klikke hjem. Se nu her musikvideo, du har tisset. Så ved man alt. Au, min ryg. Ej, det skulle gå grineren med. Der gør sådan her lige så sjovt. Ej, nej. Eller hjerne. Ej. Au, vel med ryggen. Ej, det skulle få grineren med. Nu begynder det...